Det der flow fra A til Z, når en ordre den går ind igennem vores forretning her, har vi fået strømlignet til stort set punkter og prikke, og har i dag en forretning, som står på et fundament, som vi i høj grad kan skalere gående fremad. I Danmark har vi 22 forretninger. Det er spredt fra øst til vest og nord til syd, og så har vi en enkelt lokation oppe på Grønland. I Davidsen har vi for flere år tilbage egentlig set et stadig stigende behov for, at man fik bundet fysisk butik tættere sammen med vores digitale forretning. Simpelthen at lave den brobygning, hvor vi nu tillader, at vores kunder faktisk, når de står ude på den fysiske lokation, egentlig kan købe ind på baggrund af hele det varesortiment, som vi har inde på webshoppen. Det er det, vi her i Davidsen har lanceret som Order from Store. Men så har vi også gjort det muligt at egentlig lade kunderne på de varer, som er lagerført ude på den enkelte lokation, og bruge det, vi kalder bestil og hent. Det er en rigtig god vej ind for at egentlig have drevet trafikken ned i butikken. Så det ikke isoleret set bare bliver et webshop-salg, men det bliver et omnisalg, hvor kunden køber på tværs af både fysisk butik og på webshop. Det var vigtigt for os, at det ikke blev kundens problem, at vi havde et komplekst setup, men at kunden oplevede en meget simpel løsning hele vejen igennem. Målet med den nye webshop var at få en platform, der kunne skaleres. Vi kom fra en løsning, der ikke længere kunne supportere vores meget komplekse setup, og det har vi i dag fået bygget i Biscuit. Biscuit er samlingspunktet for rigtig mange af vores andre systemer. Vi har forskellige integrationer, og med et system har vi en baggrund, hvor vi både kan, med udgangspunkt i de samme data, vise vores detailkunder, hvad vi kan. Samtidig har vi en erhvervswebshop, som vi har andre krav til, som skal kunne noget andet. Og bag den ligger igen en tøjshop til vores erhvervskunder. Så med udgangspunkt i én platform, så har vi faktisk 3 forskellige webshops, som vi kan tilbyde vores kunder. Vi står et enormt stærkt sted lige nu for simpelthen at kan skalere vores forretning i forhold til de både strategier, vi har, og de ambitioner, vi i høj grad også har. Der er fuld fart på udviklingen, og vi skal kun fremad herfra.